रिकॉर्डिंग कर लांगी ਵਧੀਆ ਡਰਿਫਟ ਮਾਰੀ कोपेनहेगन मेरी जान आया मेन कैंडा I have the utmost pleasure of being your guide for the duration of the upcoming tour, which we're starting in Nyhavn. Nyhavn translates to New Harbour, but despite this name, it is one of the older parts of the Copenhagen Harbour, dug out way back in ahead on our right-hand side from 1681, finished only 10 years after the excavation of Nyhavn commenced. Hjertelig goddag og velkommen ombord alle sammen. Mit navn er Robin, og jeg har fornøjelsen af jeres guide i den kommende tur. Den starter vi i Nyhavn, som trods navnet er en af de ældre dele af Københavns Havn, fra 1671-73 under kong Christian den 5. Ældste hus vi er her i Nyhavn, det er det lille blå, nærmest ret fremme fra 1681. Når vi sejler under dem, så vil jeg gerne bede jer om at blive siddende for jeres egen sikkerheds skyld. Derudover så vil jeg også gerne bede jer om at jeres hænder, fingre, fødder, kamera og mobiltelefoner, børn, selfie-sticks og andre ting og sager inden bordet turen, så er I velkommen til at komme op og spørge, så skal vi se, om I kan svare. Wir starten in Nyhavn. Das ist neu. haben wir einen anderen? Aber es ist ein ganz altes Hafen. Es ist 1607 unter König Christian V. gebaut. Guys, In ये है diesem Tour wird कोपेनहेगन unter viele ganz bittere Brücken kommen, so Beautiful viel place sitzen und bitte nicht die Denmark, Kamera und capital of Kinder und so weiter über die Bordwand Denmark. sprechen. Now for those low bridges, mind your heads please. Broen her er lav, pas godt på hovederne. Oh, that's the low bridge. ट्रेंड ना पड़वा ले हाँ पंजाबी के अनाउंसमेंट नवे बने beautiful यार. On your left hand side you can see the Playhouse, which opened in February of 2008. It is designed by Bøje Lundgaard and Line Tranberg. 2008. Links haben Sie die Schauspielhaus. New buildings on the left. Im Februar 2008 und es ist von Bøje Lundgaard und Line Tranberg gebaut. På jeres venstre hånd kan I se skuespilhuset, der åbnede i februar 2008. Det er tegnet af Bøje Lundgaard og Line Tranberg. वैरायटी बना रहे हैं Library, yeah. There's a new library. Beautiful. Those are new apartments. ये नई बिल्डिंग्स बन रही हैं यहाँ पे. क्या बात है.
geradeaus haben Sie die Oper. Diese war in Januar 2005 beautiful house. Look at von Legends house. Henning Larsen konstruiert. Straight ahead of us you can see the opera, which opened in January of 2005. Opera house. It's designed by Henning Larsen. Ret frem kan I se operaen, der åbnede i januar 2005. Denne er tegnet af Henning Larsen. Palace. Marble Palace कहते हैं. Marble Palace. Frederick's Palace. ये Opera House. ਉਹ ਜਹਾਜ਼ ਆਉਣ ਦੇ ਜਹਾਜ਼ ਵੱਡਾ ਵਾਲਾ ਸ਼ਿਪ Det er for nu. Og Sælen, som er den sidste ubåd, vi har haft i militærtjeneste i den danske flåde. Hier recht haben Sie den Fürstensaal Mastkran von 1749 von Philipp Gelange gebaut. Und auch auf der rechten Seite haben Sie Sälen, das ist die ਇੱਧਰ ਵਧੀਆ ਸੀ ਸੀਨ ਆ ਹਨਾ ਚੱਲ ਮਾਮੂ ਦੇ ਹੱਥ ਚ ਪਾਣੀ ਬੋਲਣਾ Every morning and every evening, a gun salute is fired out there in honor of the flag, which is a very special flag, but it's the flag of the realm, the official flag of Denmark that symbolizes Danish sovereignty in the country. Det lille grønne område med kanonerne og flader på jeres højre hånd er batteri Sixtus, opkaldt efter kong Christian den 6. Hver morgen og hver aften affyres ud fra en kanonsalut til at få flaget, som er et ganske specielt flag. Det er rigets flag, der symboliserer dansk suverænitet i kongeriget once. Been blown off a rock with dynamite. Sometimes she was painted pink. But she seems to be in working order right now. Ladies and gentlemen, this is my great privilege, honor, and joy to introduce to you, the head on our left-hand side right now, on your right-hand side in about half a minute, the Little Mermaid. Auf die linken Seite voraus, jetzt und auf die rechten Seiten in vielleicht 20 Sekunden haben Sie die größte Touristattraktion in Dänemark. Sie war 1913 von Ulrich Eriksen gemacht, sie war 2015, sie war von Karl Jacobsen von die Carlsberg Brauerei bezahlt. In 2010, sie war in Shanghai in China für die Weltexpo, aber sie sind zurück most und sie famous ist geradeaus jetzt, meine Damen und statue Herren, of Denmark. die kleine Meerjungfrau. På jeres højre hånd, mine damer og herrer, kan I se en eller anden statue. यहाँ पे लोग आते हैं इसको फोटो के लिए. Det er selvfølgelig den lille havfru. Hun er lavet i 1913 af Ulrich Eriksen på bestilling fra Karl Jacobsen fra Carlsberg Bryggerierne. Hun har siddet herude på langlinjen stort set lige siden og bare ventet på, at I skulle komme og besøge hende her i dag. Oh good God, she's naked. Regner. In eine Statue.
White toilet bowl. White toilet. Oh, what is a white? Thanks for watching my video, guys. I hope you like. Please subscribe my channel, like it, share with your friends.